Yes, folkens, så er jeg her igen, og den her gang med facecam på. Det har jeg valgt at gøre, når jeg skal spille gyserspil, eller så er det ikke. Så kan jeg ikke se mig vel af stolen og pissebukserne og alt det der. Men i dag, der skal vi satme spille Labyrinth. Og jeg har lige prøvet det sådan lidt hurtigt, men jeg har ikke rigtig kommet ind i det sådan rigtigt. Det var bare lige for lige se, hvad det var for noget. Og jeg synes egentlig bare, vi starter game. Kør. Og jeg har lyden så højt op, at I ikke fatter det. Og det er sådan en uhyggelig lyd, der er hele tiden på. Den der over til højre, der er. Og vi læser her. This altar has something. Something is missing. It needs a key. The skull. Jeg kan få sådan. Keep it out of yeah, whatever. Det kan sgu ikke være så vigtigt. Nu skal vi sgu bare finde det skelethoved til det alter der. Og så er en lige banet væg der, det kan man høre. Det lyder højt når man løber. Lad os starte med at gå det her ned. Hvad fanden var det der var efter mig? Shit mand. Jeg er okay igen. Jeg kan høre noget der visker. Herude. Lad os komme herud. Hallo? Statue. Jeg tror der går en herovre. Ja, der går en lige der. Jeg er sgu lige mad. Har du nogen pik? Nej. Hvorfor larmer den der så meget? Hvad vej går han? Du må gerne gå ind i væggen. Bare gør det alle sammen. Gå ind i væggen. Det skulle mærke godt. Jeg skal finde det skelethoved. Vi går ned den lange gang. Der var engang, der fandt jeg dengang, var der en dør. Og bag den dør var der en gang. Og for en af den gang, var der... Var der hvad? Okay, det er sådan, det ryster jorden, når ham der han træder. Hvad er det? Vi tjekker det skud. Den var stor. Tænd den fucking fakkel. Tænd faklen. Jeg kan ikke tænde den. Der er papirflyver. Og sådan, man skal... Vi kan sgu have en. Jeg tror, der er en lige deromme. Hallo?
Hallo. Ind. Hvor er han? Skal jeg tænde den her fucking fakkel igen? Jeg er så god til at slukke den, det. Helt vildt. Jeg tror, jeg har fået skelethovedet. Hvorfor går der en mand der? Jeg har fået skelethovedet. Jeg har skelethovedet! Der er to, der går derhen, på. Vi skal fucking tilbage nu. Hvor det kan jeg komme fra? Jeg skal tænde min fakkel. Og man kan høre folk, der bliver mishandlet. Eller tortureret. Mishandlet, når man gør mod dør. Mod dyr. Prøv at høre det skrig. Det er ikke et fredeligt sted der. Ja, det er det. Jeg tror, jeg har fundet sted. Tænd din fucking fakkel! Det er også lige meget. Vi skal bare herop nu. Gå nu væk! Jeg skal aflevere den her! Gå nu væk! Det var jo bare at bruge timer på, så... Hvorfor kommer han ikke frem? Ja, man skal nok nødt til at hente ham. Han vil ikke have noget alligevel. Stille rolig, stille rolig. Ah! Fuck. Hvad er der med faggot? Skal der spark eller hvad? Hvorfor bliver han ved med at komme hver gang jeg går frem? Åh, det lyder som om han er efter mig. Hold. Man er kort. Vi skal bare finde det alder. Jeg kan mærke, det er sikkert her, det kan jeg. Nå, han lyder ikke. Jeg skulle lige glæde, at jeg skal derind. Der er det mig, der er første prioritet. Let's go. Er det herude? Hvad? Der er han. Stille og roligt. Stille og roligt. Stille og roligt. Min mand, han ryster. Han er helt bange. Jeg kan ikke finde vej. Det er for svært. Hvad er det der er på kortet herude? Er det en anden vej? Jeg skal den vej, det kan jeg ikke. Man kan ikke slå jo! Og man kan skubbe den tilbage! Og kan der dump? Fucking dumbass! For fanden! Det spil er ikke sjovt. Send mig et andet. Sig et eller andet, jeg skal spille. Ikke det der. Jeg spiller ikke det der igen.